Yep, I see him. Tell him. Oh, yeah, I'm filthy and drop my. You can go to him. Dude. This is just. Oh, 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 oh. Lol, he saw ya. Hej sammen, Axel her, og vi er tilbage i Battlefield 4. I denne her omgang, der spiller jeg sammen med Christian på Gulf of Omar. Jeg løber med M416, og det gør Christian for den sags skyld også. Jeg løber den med et Coyote RDS, no accessories, barreled higher muscle break og underbarreled higher potato grip. Jeg håber, I kan lide videoen. Husk at give en like, hvis I kunne. Enjoy! Til at spille med, så... Jeg vil sige, det er et ret godt setup. Åh, oh, det gør ondt. Hvad fanden var det? Jeg spawner på... Ja, pas på, det, jeg ved ikke hvad det bliver. Det var ramt af noget, der gjorde rigtig ondt. Og han kører hvorfor fucking kører han? Hvorfor sejler han ikke? Fordi der er en eller anden pumpe, der fuck A. A, jeg skal ikke have mere med det der gør. Jeg ved ikke, at det er et eller andet, der er hårdt, der ramte os der. Godt lige, vi kun har en mand oppe. Der har vi allerede taget det ene punkt, lol. Wow. Vi spawner ude i vandet. Jeg har spillet den her før, den er totalt svær. Ja. Her starten. Nu er der også bare langt derhen, hvis du dør i hele din squad. Det er virkelig vigtigt, at vi holder os i live. Hvis vi bliver squad wiped, så er vi færdige. Åh, det var en stor eksplosion. Ja, derude. Ja. Er det så voldsomt ud? Jeg har spottet nogen. Mål derovre. Jeg ved ikke, jeg kunne slet ikke ramme der. Hjelm er godt dækket ind. Jeg vil lade være med at bruge flere skud her. Ja. Jeg kan sagtens bare smide magasinet væk. Jeg prøver at løbe den her vej. Han, de har ikke set mig herover. Okay, det har ham der måske. Åh, det var en lækker eksplosion. Dækker lige fra min approach. Ja. Bare kom op til mig, jeg er lige... Jamen, jeg har kun to magasiner tilbage nu. Nå nok. Bare, du har din deagle, har du ikke? Jeg har ikke deagle. Ja, så ved jeg ikke, hvad du skal gøre. Jeg løber med en anden gun lige nu. Okay. Jeg fik one-deaglet en. Der står en mere derinde. To mere. De har sådan en rede, hvor de bare spawner på den. Hjælp! Hvad lader? Pas på, de kommer ind derinde, tror. Det var virkelig godt spillet. Lækkert spillet. One-deaglet ham der. Godt. Godt. Jamen, han har ammo. Ej, ham skød jeg lige i hovedet, der er så død, ikke? Der står en ovenpå med G36, se. Okay. Lige op på den anden etage, der hvor jeg ligger. Eller lå. Lad os prøve at se, om vi kan færdige ham. Jeg er lige bag mig. Oh, what the fuck? Han fik... Jamen, han står og gør et eller andet. Jamen, hvad hedder det? Jeg skød på, han er ligesom om, jeg slet ikke kom ind i ham ordentligt. Sådan, altså, han slet ikke kiggede på mig rigtigt. Han bare slagtede mig. Jeg fik ham bagefter, men det var lige før, vi blev squad wiped. Fuck, der er mange lige frem der. Lige frem. Åh, jeg er nede. Jeg er nede. Hvorhen er du? Bare du er helt derovre, jeg kan ikke nå dig. Lige ved indgangen. Jeg kunne godt nå dig, men ville nok dø af det. Der ligger en nede, der holder min bombsak. Der er mange! Er der ikke? Spawn på mig. Fed kamp, det. Det er virkelig... Skal vi ikke clear det her hus herovre? Måske... Jeg synes bare, at jeg stod her, og de blev altså kommet løbende ud i tons lige før. Det var bare skyde. Ikke en anden. Okay, fra venstre. Mange mand dernede spottet. Shit, der er en inde i huset med mig, han har ikke set mig. Der kommer en helikopter. Kom så, rejs der. Nå. Wow, der kommer mange. Åh, oh, fuck. Det er voldsomt. Det her, det er voldsomt. Vi har fået den, heldigvis. Ej, sådan noget for mig. Oh, what? Der er stadig forgiven. Der var bare snipers og alt muligt.
Og jeg blev revivet. Svedigheden. Ja, ja, du er i nærheden af mig, fordi jeg ligger død midt i det hele. Nej, du er ikke i nærheden af mig. Fuck det. Bare... pas dit eget liv. Bare skynd. Sådan så vi ikke... altså, det lyder forkert, men sådan så vi... Det spilder dø ingen til. Ja. Han nakkede ham. Ham, der slog mig ihjel. Pas dit eget liv, Christian. Der er tank. Åh, nej, de tager vores tank. De tager vores tank. Det vil fandme være GG. Jeg skynder mig over. Jeg løber også hen imod den. Vi kan lige være den vilde tank-army her, hvis jeg når at få den. Skynd den her. Åh, nice. Ja, jeg kommer ind. Der er en jump på den anden side her. Jamen, bare kør. Jeg tror ikke, der er ret mange engineers på det tidspunkt. Det er lidt lige meget med modstand. Sig til, hvis du ser noget. Jeg prøver. Og jeg holder øje med siden, hvis det er. Okay, men der er bare en lige unge på det her tag her. Så kan du bare køre, hvis det er. Åh, fuck det. Ja, jeg holder øje bagfra. Jeg tror altså, det er forfra, det er farligt her lige nu. Jeg holder der, hvor du kigger. Hvor du ikke kigger, lad mig sige. Ja, altså, vi skal prøve sådan at holde øje med forskellige flanker. Det er godt, du holder dig herude, så vi ikke rykker 20 meter længere frem og bliver RPG'et fra alle verdenshjørne. Ja. Der, højden. Det gjorde han. Hvor var han? Ind i det hus derovre, tror jeg. Derop. Og han ramte lygtepælen. Fuck, hvor er han? Stakkel. Praise the Lord. Jeg fik ham. Og oh, direct impact. Great drop der. Direct impact. Jeg skadede ham lidt derovre til højre. Der var jeg skyder. Knak ham, han er død. Nice, godt skud. We need repairs. Ikke se noget overhovedet. Og der er en derovre til højre. Det er kaotisk. Og hvad? Fik tanken? Lol. Wow, godt lavet. Vi havde kun halv liv. Jeg lavede også lige den perfekte ABS, eller hvad det hedder. Den der armor der, nej. Ja. Pas på, der var nogen med. Active. Der er heroppe, der. Sådan helt reddet med den her. Løb. Åh, jeg skred den godt der. Bare skyd op på oven i tæt. Ja, løb, løb, løb. Okay, jeg hopper ud. Hvis vi ikke bliver revivet, eller repaired, så lige meget. Nej, nice, så nakker han et sekund efter, han blev defuset. Er stadig ikke i live derovre, T? Ja, jeg er i live. Ja, jeg er stadig ikke i live også. Er du blevet revived, eller? Nej, tanken her? Nej. Jeg kører bare lidt rundt og hygger mig. Der var en deroppe. Au. Jeg fik ham. Det var bare granatkastet, så det var ikke så slemt. Ja, jeg har clearet ham. Ja. Jeg stiller mig bare, så jeg kan tage af. Jeg blev nakket her. Der står en del tank, over tank, den tank. Gaden. Gaden. Ja. Jeg spawner i dig, eller på dig, eller hvad det hedder, med en engineer. Bare hold den der. Hold dig lige. Jeg går ud og revive mig. Eller repair. Nice. Der er fucking tank. Et eller andet fedt. Edegård. Der. Jeg fik ham. Fint nok. Godt spillet. Godt lader. Er du inde? Jeg skal lige have revivet det, eller repaired det. Det er lige meget. Bare hop ind, der er en anden på vej hen. Nå. Fanden jeg så godt derovre. Der er derovre. Flere. Jeg har spottet. Det er for nice, det her. Ja, lad os komme videre. Åh, oh, der var en der. Åh, han bliver smadret. Derovre. Hvor er der? Han er død. Godt lavet. Åh, du pulveriserer dem lige nu. Hvis prøver vi ikke, at finde det der. Der. Han er død. Godt lavet. Der kommer tank. Jeg går ud af RPG'er. Jeg gør det. Og kom ind igen. Ja. Han har ikke meget liv. Sådan nice, der. Vi mangler rip. Repair. Jeg beskytter. Okay, du ripper her. Ja. Hop ind igen. Jeg har hoppet ind. Kører langsomt baglæns her. Bare, bagfra. Jeg hopper. Ja, jeg laver bare lige. Fuck.
Jeg nakker. Hvor fanden? Er han død? Nej, det er han. Ja, han er næsten død. Ramt ham det. Nej, vores tank gik stykker. Men vi overlevede begge to. Ja, det var det. Nej, så fik jeg ham ikke engang. Hvor er det flabet? Er han død? Du kan tage min kit, hvis du vil. Og heal mig. Vi se. Arh, så tror jeg en eller anden. Det er lige meget, fuck det. Jeg prøvede. Jeg spawner. De er her. Åh nej, det her push. Og der kommer mange bagfra. Der kommer mange. Tag defensive positioner. Start med at tage ham ud, der kommer løbende ud til højre her. Derovre, jeg spottede ham. Åh, jeg spawner igen på dig. Det var for vildt det der med tanken. Det var det, man gør. Det var ret luksus spillet. Jeg spawner på dig. Jeg fjender lige herovre. Fuck. Det er ret svært at presse igennem. Heldigvis er der ikke sådan særlig meget. Seriøst, de smadrer bare alt! Kiggede du på mig der? Ja, og du forsvandt bare i en støvsky. Det var smadret. Alt sprang bare i luften. Ja. Jeg prøvede sådan lige at finde noget skudsikker dækning, så blev bare sprunget i luften. Ej, det er fandme forfærdeligt det der. Smadrer det hele, vi skal finde. Vi løb venstre om. Det er ligesom Battlefield 3. Venstre om, det var en. Venstre om? Jeg er højre lige nu, tror jeg. Okay, men jeg er løbet helt venstre nu. Der er en, der gemmer sig bag en tankstation. Det er ligesom en rigtig dårlig idé. Prøv at fyre en RPG på ham. Ja, venstre, det var en. Christian. Det var en til succes. Yes. Jeg er næsten oppe i B nu, så jeg... Har du en tank? Jeg er sådan plantet på B lige om lidt, så jeg bliver bare ved med at være. Så kan være, at tanken trækker sig væk, så vi rent faktisk kan komme lidt videre herovre. Nej, så sidder der en af camperen inde med rocket launcher. LOL. Nu bliver den plantet lige ved. De er heroppe på bakken. Fuck, der er mange. Fuck, der er mange. Kan du heal mig, eller? Nej, det kan du ikke. Det står ikke. Det er fint nok. Vi kommer over bakken, så står der bare 5 mand eller sådan noget. Ja, det var for vildt. Jeg tror også, at det her map, det er højere. Men okay, vi skal selvfølgelig have begge bombsites, så det kan måske være lidt det samme. Åh, jeg var udsat der. Hjælp! Det er godt det her. Fuck revive. Det er bare impactet og natet af 1000 mennesker. Jeg glæder mig så meget til næste patch, Christian. Fordi der kommer der mindre granater. Du har kun én impact hver, ikke? Eller 2 minis. Altså, det er lige præcis så granaterne ikke nær så effektive. Kom for en fast til at handle om, hvem der kan finde ud af at skyde bedst. Og ikke hvem der kaster flest granater. Ja, det er nice med forandring. Der er mere end oppe på bakken lige foran dig. Ja. Der er en helt op. Jeg fik en. Hvad er det? Sprayer bare ind i mængden. Tøh. Faktisk tit, når der er mange, så får du ikke nakket nogen, fordi så skader du alle, så bliver det 3 gange. Ej, så bliver jeg U-cavet. Og nedad. Monster, og alle dør bare. Ej, ikke blok. Men vi vinder nu, det er det værste. Vi laver bare absolut... Jeg laver absolut ingenting. Jeg synes, jeg er klar. Fuck, okay. Så løber der en der. Eller okay, men... Fint nok. Jeg spiller ikke særlig godt lige her på det her sted. Jeg bliver bare slået ihjel lidt. Fuck, det er samme, gør jeg. Det er en vild bane. Det ser for sygt ud. Den her røg her. Det virker faktisk meget godt i... Eller ikke røg, den her sandstorm. Det virker faktisk meget godt i Rush. Jeg tror bare, det er Conquest, der virker det ikke særlig godt. Okay, jeg prøver lidt på højre, ligesom du sagde før. Ja, jeg gør det. Fordi de står altså venstre lige nu. Måske stemmer herop. Nej, så bliver jeg quickscopet af Kim Jong-un. Kim Jong-un? Hvad er chancen? Nej!
kommer løbende igennem busken. Jeg bliver hele tiden snipet også. Det er helt forfærdeligt, det her. Ja. Det er utroligt, de kan snipe i det der sandstorm. Ja, ja, præcis. Jeg kan ikke se dem overhovedet. Der var det sgu da igen, deres fødder. Okay, det her det er vores sidste push, hvis vi ikke når det nu. Vi har 5 tickets tilbage. Ej, jeg er færdig nu, jeg er næsten færdig. Jeg tror lige, at vi quick scope. Push. Åh, det var typ 1-dig. Ej, jo. Whiff. Ja, altså, jeg 1-dig ind across. Men det var lige noget GG, de holdt os. De holdt os. Det var dalen med GG. Var det den sidste base også? Det var den sidste base. Det var en god så gang. Så det balancerede game, det kan man ikke være sur over. Nej, det er heller ikke så. Jamen, det kan man ikke være sur. Det er bare sjovt. Ja, det var for vildt. Det var en helt god kamp.